Den her side, og de andre i den anden side. Det er de andre, der kommer. Hvad hedder de andre? Det er altså svært at finde ned af. Hvorfor er det det? Han spukker det ligesom ikke rigtig. I think it's not so, how to say. Hvad sagde du, Lisbeth? Hans bukser vil ikke rigtig glide på den der. Skal jeg også? Det er ligesom prøve. Nej, det kan jeg ikke. Det tror jeg ikke, du kan. Det er den der børn. Altså, Martin, du kan vise, hvordan man gør. Det kan jeg ikke. Hvad har han været i gang? Hvad siger du? Ja. Der var noget vand. Jeg skal meget til drikke. Bare vand. Bare vand. Koste vand. Må han ikke få æblet? Tak for flasker, I havde med. Alt for galt. Nikolaj. Tak for invitationen. Velkommen, det var så lidt. Jeg også